Ja, så springer I bare op i båden, Lene. Han er hurtig. Vi bliver nødt til at være her. Jeg bliver set med løbet ned. Skal du sidde på den her kig? Nå, der sidder den godt. Hvad? Kan du se dem? Nej, hvor er det hyggeligt. De bliver ikke bange for det orange, der ligger der. Det er rigtig øliv, det her. Ja, det. Du skal lige vide, Lene, jeg optager lige en video her. Ja. Så alt, hvad I siger, kommer lige med her. Kan jeg lokke dig til at tage et billede eller to, Lene? For jeg optager video, så jeg kan ingen billeder at tage. Bare lige et par stykker, det er da fint. Det bliver siddende der, vi lægger os. Martin, måske de gerne vil heroppe af nu. Jamen, ude på ydersiden af hegnet her. Pis. Der er kommet en på den forkerte side af hegnet. Pas på, hvis vi kommer her tilbage, ikke også? Det var min skyld, men jeg tror, at stå i vejen for den med ham her. Og det er godt, der stadig nogle kalde her. Så. Nej, ikke alle sammen.